allerede der går det galt. Det var fedt nok, ja. Okay. Jeg er YouTube på GSM, og det er Farith. Ikke Farid, ikke far. Farith. Heller ikke Yukon, eller Yushan, eller jeg ved ikke, hvor mange andre. Der er mange sjove variationer. Men Yuchan, ligesom den japanske måde. Yes, og det her er vores videointroduktion. Ja. Som vi nok allerede kan fornemme, så er vi ikke vildt seje på video. Som Farith har skrevet i et par forum efterhånden. Vi sidder på hendes værelse. Ja, det er faktisk meget hyggeligt. 2 sekunder, så skal jeg se, om jeg kan få noget ekstra materiale frem. Eventuelt en kat, ja. Ikke afsløre det! Fordi at vi er netop hjemme hos mig, mit værelse faktisk, og det er min kat. Sig hej, ja, kamera, lige der, Hej. lige der, sød skat. Ja, det er Puppy puppyface. Se lige, det er rigtig velfældt set. Er du sød, hva'? Ja. Så ud på dig igen. Vi tænker, at før vi går i gang, så skal I da lige se mit værelse. Det isekønne værelse, som på ingen måde er rodet. Ikke i forhold til dit i hvert fald. Okay, skal jeg lige... Ja, jeg bliver siddende her. Løgfaktor? Okay. Faktor. Vi kan jo starte med lige at... og jeg faktor. Og så finder jeg lige vejen her. Ja, mine plakater er op her. Smukt. Nu kan I se jer selv, hvis I vil det. Og resten af værelset også. Nydeligt, nydeligt. Spejl og en kat. Jeg har stået henne her på gulvet. Ups, der var den jo. Min seng, som lige pt. Er pænt bombarderet, for der har vi lige siddet. Wow. En del af mit... Det er den flotte udsmykning. Så har vores kager, vi lige har spist. Vores muffins. Udsigten. Selvfølgelig. Udsigt. Udsigt fra mit vindue. I kan slet ikke gætte, hvor jeg bor henne. Opslagstavle. Jeps, det er plushåndjern, hvis nogen skulle være i tvivl. Og en noget så fin fastelavnskrone. Som jeg selv har vundet.